Yes, vi skal altså forklare, hvordan nulpunktsformlen x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d delt med 2 gange a bliver omskrevet til andengradsligningen ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Vi starter selvfølgelig med at opskrive nulpunktsformlen her, så vi kan i nogle få trin omskrive til den her andengradsligning. Bagefter så ganger vi med 2 gange a på begge sider, så den altså nu hedder x er lige med 2ax lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Derefter lægger vi b til på begge sider, så den nu hedder 2ax lige med plus b plus minus kvadratroden af d. Derefter sætter vi begge sider i anden potens, fordi plus minus kvadratroden af d i anden i parentes altid er lige med d. Bagefter så siger vi, at vi bruger 2ax plus b i anden, så den altså nu hedder 4a i anden, x i anden, plus b i anden, plus 4abx er lige med d. Og så bruger vi så den, der hedder d er lige med b i anden, minus 4ac, så den nu hedder 4a i anden, x i anden, plus b i anden, plus 4abx er lige med b i anden, minus 4ac. Bagefter trækker vi b i anden fra på begge sider, så den hedder 4a i anden, x i anden, plus 4abx er lige med minus 4ac. Bagefter lægger vi 4ac til på begge sider, så den hedder før hed den 4a i anden, x i anden plus 4abx plus 4ac, det hedder den nu. Og så kommer den så herned til her i slut til at hedde ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Når vi så dividerer med 4a på begge sider, så får vi vores slutresultat hernede, som er ax i anden plus bx plus c er lige med 0, og dermed har vi ifølge de her trin omskrevet nulpunktsformlen x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d delt med 2 gange a om til andengradsligningen ax i anden plus bx plus c er lige med 0.